Hej, jeg hedder Jesper. Jeg stiller spørgsmålet, hvad sker der med min krop, når jeg spiser plantebaseret kost og træner optimalt? Svaret på det spørgsmål afsøger jeg i min dokumentar Lifehack 365, som du kan følge på YouTube hver dag i 2018. Og husk at gå ind på min YouTube-kanal og klik på den store røde abonner-knappe og like nogle af mine videoer, så er du rigtig flink. I dag skal den gamle krop igen bankes igennem. Husk, at din krop har en historie at fortælle hver dag. Lyt til den. Så er jeg klar til familiefødselsdag senere i dag. Fortsat god søndag til jer alle. Vi høres ved i morgen.